Dansk for polakker, lektion 29. Denne butik er åben hver dag indtil klokken 21. Denne butik er åben hver dag indtil klokken 21. Denne butik er åben hver dag indtil klokken 21. Butikken var lukket. Butikken var lukket. Butikken var lukket. Jeg handler hver morgen. Jeg handler hver morgen. Jeg handler hver morgen. Hvor er den nærmeste tøjbutik? Hvor er den nærmeste tøjbutik? Hvor er den nærmeste tøjbutik? Peter købte den billigste ting i butikken. Peter købte den billigste ting i butikken. Peter købte den billigste ting i butikken. Butikken er lukket om søndagen. Butikken er lukket om søndagen. Butikken er lukket om søndagen. Denne butik sælger aviser og magasiner. Denne butik sælger aviser og magasiner. Denne butik sælger aviser og magasiner. Hvad købte hun i butikken? Hvad købte hun i butikken? Hvad købte hun i butikken? Jeg arbejder i min vens butik. Jeg arbejder i min vens butik. Jeg arbejder i min vens butik. Jeg så dig i blomsterbutikken. Jeg så dig i blomsterbutikken. Jeg så dig i blomsterbutikken. Vil du tage på indkøb med mig? Vil du tage på indkøb med mig? Vil du tage på indkøb med mig? Jeg kan ikke lide at stå i kø i butikken. Jeg kan ikke lide at stå i kø i butikken. Jeg kan ikke lide at stå i kø i butikken. Denne butik er åben hver dag indtil klokken 21. Denne butik er åben hver dag indtil klokken 21. Butikken var lukket. Butikken var lukket. Jeg handler hver morgen. Jeg handler hver morgen. Hvor er den nærmeste tøjbutik? Hvor er den nærmeste tøjbutik? Peter købte den billigste ting i butikken. Peter købte den billigste ting i butikken.
butikken er lukket om søndagen. Butikken er lukket om søndagen. Denne butik sælger aviser og magasiner. Denne butik sælger aviser og magasiner. Hvad købte hun i butikken? Hvad købte hun i butikken? Jeg arbejder i min vens butik. Jeg arbejder i min vens butik. Jeg så dig i blomsterbutikken. Jeg så dig i blomsterbutikken. Vil du tage på indkøb med mig? Vil du tage på indkøb med mig? Jeg kan ikke lide at stå i kø i butikken. Jeg kan ikke lide at stå i kø i butikken.